Hej og goddag til lidt anderledes Danmark. Dette dokumentarprogram skal handle om dranker og hjemløse, dårlig miljø, dårlig infrastruktur, racisme og bandekrig og grimme politikere. Og nu til dranker og hjemløse. Der er mange flere dranker i Danmark, end man lige absolut skulle tro. Nu omstiller vi til vores rapporter Benjamin. Jeg føler, at regeringen på nogen måde har svigtet dig, eller er lidt stik. Og du kan få nok hjælp eller på den måde. Jeg har jo ikke fået det nok. Jeg gav jo det, jeg var ude i en lejlighed. Jeg har lavet de her skurvognsbiler. Ja. Men vi kunne godt kunne bo i et hjem og en lejlighed et andet sted. Ja, bare i det hule, der vil jeg også. Så der var en båd, hvor jeg lige havde. Ja. Men er det på grund af, at du drikker eller på andre måder? Nej, jeg har ikke drukket til nogen. Okay, så det er ikke på grund af, at du ikke drikker pengene væk eller noget? Har du nogensinde haft noget form for arbejde eller sådan noget? Ja, jeg har en uddannelse på top og slagter. Ja, og hvad skete der så? Så mistede du det hele, eller? Ja, jeg brugte det med en restaurant. Ja, så gik det hele i kage, eller hvad? Det er mange penge, ja. Og så har du ikke fået noget støtte eller noget som helst. Og tak til vores rapporter Benjamin. Nu skal vi så videre til Danmarks dårlige miljø. Der ligger skar over det hele. Så vi har sendt vores sidste rapporter, han hedder Benjamin, ud for at tjekke det ud. Tak til Benjamin endnu en gang. Og nu skal vi så til vores anden sidste punkt. Racisme og bandekrig. Der er desværre rigtig mange racister i Danmark. Og Lømmelparken burde egentlig bare blive bombet. Men det må jeg ikke sige, fordi jeg skal være neutral. Men her er vores rapporter. Han hedder Benjamin. Der er meget racisme i Danmark, eller der er lidt racisme, eller hvordan det er? Ikke så meget. Jeg synes, der er så meget racisme i Danmark. Du er kommet til Danmark for lang tid siden, at du kom? Jeg kom i 93. 93? Ja. Cirka 16 år nu. 16 år. Hvor kommer du fra så? Somalia. Det er Somalia? Ja. Hvad job havde du i Somalia? Chauffør. I hvad? Taxa eller hvad? Nej. Almindelig lastbil, ja. Lastbilchauffør? Ja. Og da du så kom til Danmark, fik du så noget nyt job, der lignede det? Jeg kommer som forløbting. Som hvad? Forløbting. Ja, flytning. Jeg har også land, jeg er blevet slået derovre. Ja. Jeg har flyttet til her, men jeg arbejder her også. Du arbejder her? Jeg arbejder 2 job. Om morgenen på Ringborg. Ja. Om aftenen som straller. Ja. Og jeg har sammen. Ja. Men er du glad for at være her i Danmark? Ja, vil du godt tilbage til Ja, 100%. Det vil du godt. Og tak til vores sidste rapporter Benjamin. Nu skal vi så til Danmarks dårlige infrastruktur. Der er mange huller i vejene. Der er forsinkede tog, forsinkede busser. Og det er simpelthen ikke okay. Så nu har vi bare sendt en anden af vores... alle de der rapporter, der vi har. En af dem, der hedder Benjamin. Ham har vi sendt ud for at tjekke det ud. Og tak til Benjamin endnu en gang. Og nu skal vi videre til næste punkt. Det sidste punkt på dagsordenen, der er grimme politikere. Vi har desværre været temmelig uheldige i Danmark. Vi har rigtig mange grimme politikere. Og derfor så... Jeg ved ikke rigtig, hvad Benjamin skulle derude, men nu er jeg i hvert fald gået ud for at undersøge det. Ja, og vi har også prøvet at få adgang til inde på butikker der, for at finde nogle rigtig grimme politikere. Men de vil gå døren for os, og vi har sagt, at vi skal have polititilladelse for mig. Så vi smutter igen, og så vil jeg vise jer nogle rigtig grimme
lytter. Vi ses. Og tak til Benjamin endnu en gang. Vi har fået sat en af vores kendte reportere, der hedder Benjamin, med i studiet for at få en lille samtale med ham efter hans store rejse ude i Danmark. Hej og velkommen til vores reporter, Benjamin. Tusind tak, at I måtte komme. Det var så lidt. Har det været en spændende rejse for dig? Nu har du været ude gennem Danmarks strenge sider med dranker og racisme og bandekrig og ikke mindst grimme politikere. Ja, det har været en meget lærerig rejse for mig, ikke mindst. At komme ud og se alle grundlagene i den danske kultur. Se, hvordan det virkelig hænger sammen, og hvordan tingene er skruet sammen på en meget fantastisk måde. Med masser af power, og måske også nogle gange lidt nedture, du ved. Men ja. Shit happened, og... Der er ikke mere end Danmark, så du kan ikke stille med. Nej, men det er det, jeg mener, at jeg kom helt op på bjerget. Ja. Og kom helt ned i grunden igen. Og hvor jeg virkelig var nede og kom ned, og jeg fik lært en masse ting. Og hvad har du lært af mine interviews, jeg nu har været igennem? Det har set rigtig godt ud, og virkelig som, at du gør noget ud i dit arbejde. Ja, og jeg får også penge for det, så. gør du? Ja. Jamen, så er det jo også meget godt. Ja, jeg synes, at det har påvirket mange danskere, siger jeg, allerede. Ja. At Danmark det er ikke bare det guldland, som man ser i alle mulige latterlige talkshows, som Oprah Winfrey's og sådan noget. Ja, det laver. Det er jo godt. Men jeg er også virkelig glad som dansk statsborger, og virkelig komme ned og sige fuck Danmark, ikke? Og virkelig få gravet ting ud, og virkelig lagt det. Glad for det. Men nu må man ikke bande. Nej. Men jeg synes, det var på sin plads. Og det var så alt for i dag. Og ja, ses en gang næste uge. Det var det.